Min første favorit, som jeg viser jer, og nu tænker I sikkert, what? Men det er altså den her Nivea Shower End Conditioner Balsam til hele kroppen. I min sommerhaul, der siger jeg jo, at den her den er rigtig dårlig, og jeg forstår den ikke, og så videre, og så videre. Jeg har altså begyndt at kunne lide den her rigtig meget, fordi jeg bruger den næsten hver dag. Det er sådan en balsam til kroppen, så den skummer ikke eller noget. Det jeg gjorde forkert i starten, det var, at jeg tog en lille bitte smule af den her, og så puttede den så over hele min krop. Men du skal bruge rigtig meget, før du overhovedet kan se forskel. Så stor den her, så den holder i hvert fald i 2 måneder. Det er klart noget, jeg gerne vil købe igen, især når det er på tilbud, så jeg købte den for 15 kroner sidst. Jeg tager mine ord tilbage, som jeg sagde i min sommerhaul. Jeg er blevet glad for den her, og altså, hvis I gerne vil prøve den, så prøv den, fordi den er faktisk ret god. Andet produkt, jeg vil vise jer, det er den her body butter fra noget, der hedder Comwell. Og det er sådan noget spa body butter, og det er sådan rigtig tykt og lækkert og sådan rigtig luksusprodukt. Det er ikke sådan specielt dyrt overhovedet. Jeg tror, det koster under 100 kroner. Og Matas har tit de her Comwell produkter på tilbud, så I skal helt klart holde øje med dem. Og så har jeg så den her body butter, som er sådan noget acai-bær og økologisk aprikoskerneolie. Den ser i hvert fald sådan her ud. Jeg har været virkelig, virkelig glad for nu. Jeg ved ikke, om I har set mine produkter, jeg har brugt op, men jeg har brugt næsten alle mine body butters og body lotions op og sådan noget. Nu har jeg så den her, og jeg er blevet faktisk virkelig glad for den. Det er helt klart noget, jeg også vil købe igen, når jeg bliver færdig med den. Dufter også rigtig spa-agtigt. Så har jeg så et læbeprodukt, og det er den her Tromborg Lip Cure. Den er virkelig, virkelig, virkelig god. Jeg elsker den her. Jeg har den i min pung. Lige meget hvor jeg tager hen, så har jeg den her på mig, fordi den redder bare mit liv. Den koster 120, eller også er det 140, jeg kan ikke helt huske det, men jeg vil selvfølgelig linke alle tingene under beskrivelsesboksen. Den er sådan hvid, men når du smudger den ud, så bliver den sådan helt gennemsigtig. Og den her, den føles ikke som en lip balm, sådan tyk en. Det føles som sådan en fugtighedscreme, du putter på læberne, og så smelter den bare ind på dine læber, og så sådan, ja, så bliver den, er dine læber slet ikke tørre eller noget som helst. Og jeg kan rigtig, rigtig godt lide den her. Du kan også godt bruge den over din læbestift, hvis du synes, du har en, hvis du har en læbestift, du synes, der gør dine læber rigtig tørre. Jeg har for eksempel den der MAC Ruby Roo, som jeg synes, der gør ens læber rigtig tør, fordi den er sådan helt mat. Så kan jeg bruge den her over, og tro mig, det hjælper. Og du kan ikke engang, altså, det gode er ved den her, at du kan bruge den over forskellige læbestifter, uden at du vil kunne se, at du har puttet en læbepomade over eller noget som helst. Og så har jeg et andet læbeprodukt, og det er den her NARS Lip Gloss. Jeg ved ikke, hvad der er med mig og glossy læber. Men jeg kan rigtig, rigtig godt lide at have lipgloss på, ikke sådan når jeg er på arbejde eller når jeg er i praktik, men bare sådan når jeg er hjemme og, eller hos mine veninder, så kan jeg lige tage den her på, og jeg er så glad for den. Den hedder Pre, tror jeg. Du kan i hvert fald købe den i Sephora i København, og den koster 190, eller også er det 195, det kan jeg ikke helt huske. Jeg har den på nu, og den er bare så flot. Jeg ser jo hende der, en amerikansk YouTuber. Jeg hedder Ciao Bella XO eller sådan et eller andet. Hun er altid sådan noget rigtig stort hår, og hun er altid sådan helt glossy og rigtig, rigtig pæne læber. Og jeg er blevet sådan helt inspireret af hende. Jeg kan virkelig godt lide sådan hendes glossy læber. Jeg synes, det gør så meget, det får hendes læber til at se større ud, og det er så fedt. Og jeg er blevet sådan helt inspireret, så nu er jeg også begyndt at gå med lipgloss. Prøv at se, hvor flot den er. Den er så flot, og den er bare så naturlig. Og min veninde synes, den klistrer rigtig meget, men hun kan rigtig godt lide farven. Jeg synes ikke, den er så slem i forhold til andre lipgloss. Og så har jeg selvfølgelig også lige et ansigtsprodukt, eller sådan et ansigtsmakeup produkt. Det er den her MAC Fix Plus, som koster... jeg kan aldrig huske, hvad den koster. Er det 150 eller sådan noget? Men jeg er helt vild med den. Alle snakker om den på YouTube. Den er virkelig, virkelig god. Så hvis du ikke har prøvet MAC Fix Plus, så skal du købe den. Det den gør, det er, at den gør sådan nogle forskellige ting. Du kan bruge den på en, du kan bruge den på et pensel. Hvis du har sådan en øjenskygge, du synes er meget løs, som er meget pudret, så kan du spraye noget Max Fix Plus på din makeup pensel, og så dyppe den i den der øjenskygge, og så er det ikke lige så pudret, og så bliver din øjenskygge også lidt mere pigmenteret. Plus du kan bruge den her over hele ansigtet til at holde din makeup sådan helt frisk, og så vil holde hele dagen. Så har jeg en mascara, og den har jeg sikkert også snakket om i mine andre favoritvideoer, måske også sidste måned, tror jeg. Men det er den her The Rocket Mascara, jeg har den faktisk på lige nu. Og jeg synes, den her den er så god. Der er rigtig mange, der synes, den ikke er god, men jeg synes faktisk, den er virkelig, virkelig god. Den er altid på tilbud til 50 eller 80 kroner i Matas. Den spreder mine vipper, den giver volumen, altså den gør bare alt.
er det helt sikkert en af mine yndlingsmascara. Så er det faktisk en favorit, som jeg aldrig nogensinde har haft med i mine videoer, men som jeg har været rigtig, rigtig glad for det her halve år, og som jeg bruger altid, når jeg skal påføre en mascara. Og det er den her øjenvippebukker fra MAC. Jeg tror, den kostede 195 kroner eller sådan noget, og det er jo bare ekstremt dyrt for en øjenvippebukker, og det er bare for meget, men ej, hvor er den her god. Jeg bruger den hele tiden. Jeg bruger næsten ikke nogen af mine andre øjenvippebukker, fordi den her, den er bare god, og jeg ved bare, at den vil holde i flere år. Det er som om, hver gang jeg bruger den, så er det som om, jeg bruger sådan en helt ny øjenvippebukker. Helt sikkert prøv den her øjenvippebukker, fordi at den fra Matas, de går sådan ret hurtigt i stykker, og man skal hele tiden købe sådan nogle nye øjenvippebukker fra Matas, der koster de der 50 kroner eller sådan noget. Og den her, den holder bare i lang tid, så du sparer alligevel nogle penge, fordi så skal du hele tiden hver tredje måned købe en 50 kroners ny øjenvippebukker fra Matas, så kan du så godt købe den her til 195 kroner. En anden favorit, jeg har, som er min aller sidste favorit ting, som er en non-beauty, altså slet ikke noget make-up relateret overhovedet, den her kalender. Er den ikke bare flot? Ej, seriøst, er den ikke flot? Kalender har jeg købt i min lokale Arnold Busk. Nu er det sådan lidt, hvor fanden viser du den her, men jeg er bare så glad for den. Jeg købte den for en måned. Nej, det passer ikke. Jeg købte den for halvanden uge siden. Den koster 80 kroner. Og så købte jeg også lige den her kuglepind med. Jeg elsker, at den er på min seng, og jeg hele tiden har den og sådan noget. Nå. Du åbner den her, og så er der sådan en masse klistermærker, nogle glade smiley og et hjerte, nogle kyssemunden og sådan noget. Og så er der så sådan nogle, de der normale klistermærker, hjerter og fødselsdagsgaver, dem der har fødselsdag, og når du har været ude at løbe, eller hvis du skal på ferie eller sådan noget. Og så er der sådan en bogmærke, eller hvad det hedder, sådan. Ja. Den er også meget fin, sådan en magnet en. I dag, så har jeg studiedag. I morgen, der skal jeg møde, for eksempel så i morgen, der skal jeg møde klokken 7, og har fri klokken 2, og så har jeg sådan en indledende studiesamtale klokken 11 til klokken 11.45, og så skal jeg på arbejde lige efter. Jeg har været i praktik til klokken kvart over 11. Så på lørdag, så skal jeg så på arbejde klokken 5 til klokken 10 om morgenen. Og skal, efter det skal jeg lægge mig op på min søster, og så har jeg så aftalt med min veninde Alexandra, så kan man lave sådan en, kaffekop her, sådan en coffee date. Og så hele søndag, så har jeg så fri. Så har jeg altid sådan en kuglepind her ved siden af. Også virkelig min favorit den her måned. Jeg er så glad for den, jeg synes, den er så fin. Jeg håber, I kunne lide min allersidste favoritvideo, og så ses vi igen i min allersidste video. Hej hej!